Eftersøgningen, 5. kapitel. Intensiv terapiafsnit på Hvidovre Hospital. Mike Lefebvre havde været klinisk død, da de fandt ham splitternøgen ved et træ i Valbyparken. Ambulancefolkene genoplevede ham, og i et par minutter var han nogenlunde klar og kunne fortælle, at de autonome havde tvunget ham til at læse James Joyce i 2 døgn i streg. Først Finnegans Wake, derefter Ulysses, som han nåede cirka halvt igennem, da han fik et slagtilfælde. Så gled han væk igen og fik kramper, spasmer og frode af munden. De skyndte sig at køre afsted med ham, og inde på Hvidovre lagde de ham i kunstig koma. For en time siden havde overlægen ringet og fortalt, at Lefebvre pludselig var vågnet op til død og havde plapret løs som en gal. Der var hverken hoved eller hale i det, han sagde, men han virkede meget opstemt og optimistisk. K.A. Jesper Henriksen og drabschef Anita Jensen var mødtes på intensiv. Nu stod de og viskede uden for døren til hans stue. Jesper: Jeg ringede til Cambridge i dag. Anita: Cambridge? Hvad mener du? Universitetet? Jesper: Ja, og de har aldrig hørt om Lefebvre. Han er i hvert fald ikke doktor i litteratur. Han er ikke uddannet der. Ja, faktisk har han ingen uddannelse overhovedet. Hans CV er det rene fup. Anita: Okay, han har altså lavet en Anna Kastberg. Jesper: Ja, og en anden ting. Anita: Kom med det. Jesper: Monika Ryssensten, hans elskerinde. Anita: Hvad med hende? Jesper: Hun er direktør i firmaet Fun & Fun. De laver game- og relax-zoner til biblioteker og skoler. Det er gået konkurs et par gange, og de har ændret navn, men for en måned siden indgik firmaet pludselig en kontrakt på lidt over 12 millioner. Gæt selv med hvem? Anita: Kultur Valby. Jesper: Ja, de skal stå for indretningen af alle bibliotekerne, og det bliver bedre. Jeg fik fat i selskabsstyrelsen. Lefebvre står som ejer. Ryssensten er bare stråmand. Anita: Tak spids. Jesper, du har gjort dit hjemmearbejde godt. Lad os gå ind. Mike Lefebvre sad op i sengen, omgivet af blomsterbuketter og chokoladeæsker, og med lyset ind bagfra som en strålekrans som den smukke blonde frisyre. Han havde et særligt lys i øjnene og et fjollet smil om munden. Godt, I kommer. Jeg har ventet jer. Jeg havde en åbenbaring, mens jeg var død. Det var meget stærkt. Det gik op for mig, at jeg har taget fuldstændig fejl. Okay, du har fortrudt det hele. Du vil have bøgerne tilbage, forsøgte Anita. Nej, hvor herre bevares. Jeg lå i en kiste, og så vågnede jeg op, og så kunne jeg huske det hele, alting, hele verdenshistorien, alle bøger, alle film, hele kunsthistorien, al filosofi, alt simpelthen. Og så gik det op for mig. Jamen, vi behøver ikke litteratur. Vi har det i os. Alle har det i sig. Sådan har det altid været, ikke? Det er også det, Platon siger. Al erkendelse er erindring. Mennesket er fantastisk, fuld af viden, indsigt, den dybeste visdom. Du har læst Finnegans Wake i 30 timer, sagde Anita. Er det ikke noget med en, der vågner op i en kiste og husker alting? Tror du ikke, det kunne være derfor? Nej, det var meget mere virkeligt. Finnegans Wake læste jeg i Cambridge, og den er ikke noget særligt, det er jo bare en bog. Lefebvre slog med hånden og gav sig til at fnise over sin egen dybe indsigt. Hey, sagde Jesper. Du har ikke læst i Cambridge, og du er ikke doktor i litteratur. Du droppede ud af CBS i 87, og så har du bikset noget falsk CV sammen. Lefebvre nikkede langsomt, som om han pludselig forstod det, som om en ny dyb indsigt var gået op for ham. Men så ændrede hans ansigtsudtryk igen. Han blev gradvist rød i hovedet. Mere og mere rød. Til sidst var han tomatrød. Ud, skreg han. Ud! Og Fun & Fun, fortsatte Jesper uanfægtet, har indgået en kontrakt med Kultur Valby, der redder dit firma for endnu en konkurs. Du bliver stinkende rig af at udfase bøgerne. Han havde rejst sig halvt op i sengen, han skrev over, var ved at svinge benene ud. Han kom med sære lyde fra halsen, gurlede, fnøs, raspede. Men så kom 2 store portører ind. Den ene hjalp Lefebvre tilbage i sengen, mens den anden gennede Anita og Jesper udenfor, ud af hospitalstuen. Fyren stillede sig op foran døren med korslagte arme, så de ikke kunne komme ind igen. De opgav at parlamentere med ham og forlod afdelingen og gik ned på parkeringspladsen. Anita fik ild på en cigaret. Jesper vædede restløst frem og tilbage. Så kastede Anita den kvartrøgende smøg fra sig, og de gik tilbage til afdelingen. Portøren var væk. Jesper gik ind først. Sengen var tom. Vinduet stod åbent. Han rendte derover og stak hovedet ud. Ingen der. Anita spurgte ud på gangen og kiggede ind i de andre stuer. Et sted lå en stor, tyk dame i respirator og glåede skræmt på hende med vandede blå øjne. Jesper rendte også rundt og ledte. Han nåede ned i foyeren, ud på parkeringspladsen igen.
Lidt efter stod de atter på Lefebvres stue. For fanden i helvede, sagde Anita, vi skulle have anholdt ham med det samme. Ja, sagde Jesper, det burde vi. Hvad tænkte vi på? Det ved jeg ikke, men jeg har fundet ud af en anden ting, fortsatte han. Ja, hvad? De 3, der har dræbt, er alle i familie med Lefebvre. Bente Pedersen er hans moster, Kjeld Møller er hans fætter, og Emilia Ørntoft er en niece. Er det ikke et sært sammentræf? Jo, men hvorfor siger du det? Hvad betyder det? Pludselig var der en telefon, der ringede. Den lå under dynen. Anita gik hen og fik fat i den og tog den. En iPhone. Lefebvres. Hun sagde ikke noget, gik lidt væk og sagde og ja og så videre med lav stemme. Lidt efter lagde hun på. Hvem var det? Jenny Thorvaldsen. Hvad ville hun? Hun ville mødes med Lefebvre. Hun sagde noget om den sidste holmgang om sandheden, og at han skulle regne med at møde sin skæbne. Gud. Tror du, hun vil slå ham ihjel? Jeg ved det ikke. Det er på Vigerslev Bibliotek. Hun kiggede på sit ur. Om en halv time. Der stod en ung fyr med gedebukkeskæg og skuttede sig foran indgangen til Vigerslev Bibliotek. Han stod lidt i vejen. Anita og Jesper måtte kante sig forbi ham. I kommer for sent. Jesper stoppede op og målte ham med øjnene. Hvad mener du? Det jeg siger. I kommer for sent. Bøgerne er væk. De onde ler. De gode græder. Hvis det her var et computer- eller rollespil, var I døde nu. Jamen det er det ikke. Hvad hedder du? Sonny. Smut med dig, Sonny. Jenny Thorvaldsen lå mellem 2 tomme bogreoler i en mærkelig stilling på siden. Arme og ben strakt, og det ene ben og den ene arm i en skrå vinkel væk fra kroppen. Ansigtet var helt skævt og lederet. Ved siden af hende lå Bibelen, en blodindsmurt bibel. Hun var blevet slået ihjel med det gamle testamente. Pludselig stod Lefebvre der. Han var forpustet. Fik I ham? Hvem? Den unge fyr, der rendte ud lige før. Det må være ham, der har slået fru Thorvaldsen ihjel. Det tror jeg ikke, sagde Anita. Hvad? Sagde Lefebvre. Du er i familie med Jenny, ikke? Forsøgte Jesper. Jo, hun er min mors kusine. Hvorfor spørger du? Vi tror, det er dig, der har slået hende ihjel, og også de andre. Bente Pedersen, som er din moster, Kjeld Møller, din fætter og din unge niece, Emilia Ørntoft. De kender dig, og de vidste, at du havde forfusket dit CV, og du frygtede, at de ville afsløre dig. Og så slog du dem ihjel og fik det til at se ud, som om du selv var i livsfare. Og det med udfasning af bøger var kun for at redde dit firma Fun & Fun. Ikke. Det er helt absurd. Skulle jeg have slået min egen familie ihjel? Det giver ingen mening. Og det andet der kan I ikke bevise. I kan ikke bevise noget af det. Hvad med overvågningskameraer, sagde Jesper og kiggede op. Jeg har tjekket. Det er blevet slettet. Igen. Du må have slettet det, sagde Jesper. Vent, sagde Anita. Prøv at se, hvordan hun ligger. Hun ligger mærkeligt. Hey, det er et K. Hun ligger som et K. Og hvis man lægger det sammen med de andre bogstaver, vent lidt, hun slog op i sin notesbog, så bliver det til R-E-A-D-T-H-E-B-K. Det giver ikke mening. Jo, vent lidt, hvis vi tager bogstaverne fra Lefebvres pande, da vi troede, han var død, R-E-A-D-T-H-E-B-O-O-K. Read the book. Hvad kan det være for en bog? Der er kun en tilbage, sagde Jesper. Bibelen, sagde Anita. Ja, selvfølgelig. I USA kalder de Bibelen The Book. Hun tog den blodige bibel op og bladrede i den. Et skriftsted var indrammet med rød tjus. Ordsprogenes bog, vers 14. Visdommen bygger sit hus. Dumheden river det ned med egne hænder. Anita bladrede en side frem. Der var skåret en lille hulning i papiret. Derinde lå et USB-stik. De gik ind på kontoret. Stak stikket i computeren. Lefebvre var fuldt med derind. Han virkede underligt slap i det. Stod bag Anita og åndede tungt. Lidt efter tonede et filmklip frem. Det var overvågningsvideoen fra for 4 uger siden. En mand nærmede sig Bente Pedersen bagfra med noget hvidt i hånden. Det var Lefebvre, kunne man se nu. Han trak det hvide hurtigt og hen over Bente Pedersens hals, og så greb han hendes arme og holdt dem fast på ryggen, mens blodet pulsede ud af pulsåren. Det var en side fra Susanne Bryggers haiku-samling Øjeblikke. Han havde snittet hende med et stykke knivskarpt japansk bøttepapir.
Alle de 4 drab var blevet begået med bøger. Spillet er slut, sagde Anita. Ja, sagde Lefebvre. Du blev bortført af de autonome ikke, og de tvang dig til at læse i 2 døgn. Ja, men det var dig, der slog folk ihjel. Og Jenny, der stod for bogstaverne. Hun havde gennemskuet dig fra starten, og hun hævnede sig i døden. Ja, jeg var et skridt foran jer hele tiden, ikke, sagde Lefebvre. Jo, men Jenny Thorvaldsen var et skridt foran dig. Sådan kan det gå, Lefebvre. Ja, svarede Lefebvre. Sådan kan det gå. De har lyttet til 5. og sidste kapitel af Eftersøgningen. Den nye chef for Kultur Valby, Mike Lefebvre, gik i gang med at udfase bibliotekernes papirbøger, og det bragte folks sind voldsomt i kog. En seriemorder begyndte at dræbe de mennesker, der hjalp ham. Bibliotekar Bente Pedersen, life coach Kjeld Møller og piccolinen Emilie Ørntoft. Lefebvre blev afsløret af sit sidste offer, Jenny Thorvaldsen. De dræbte var alle i familie med Lefebvre, og han slog dem ihjel for at dække over, at han havde forfusket sit CV, og for at tilsløre, at han udfasede bøgerne for at redde sit firma Fun and Fun. Sikke en blodig historie. Om mistillid, tillid, passioner, bedrag og fusk. Sikke en redelighed. Mit navn er Christian Dorf, og jeg ønsker dem en fortsat god dag. Hvis I vil arbejde med tillid og passioner ude i det virkelige liv, så vær vel beredt på at tage det gode med det onde.